500 gange og er på vej til deres nye hjem. De er født her på Friland. Her er de tilbragt de første 5 uger sammen med resten af familien, og dernæst 5 uger på at kunne undvære somutter. Og nu, 10 uger gamle, er de en del af et nyt koncept, hvor frilandsgrisene skal blive til skovgrise. Vi tror, det kommer til at smage lidt af et skov, fordi at når de går med snuden ned i jorden hele tiden og finder alt muligt, grankogler og små snegle og alt muligt. Så vi håber sådan lidt, de får sådan lidt en skovsmag på en eller anden måde, men jeg ved ikke, om det er noget, der kan lade sig gøre, men det må vi se. Bare 2 måneder senere er der ikke en urørt plet tilbage på det 9 hektar store udendørs spisekammer. Og det til tider regnfulde danske sommervejr er heller ingen hindring. Det har de klaret rigtig fint. Altså, nogle af dem har søgt læ herinde, men altså, det regner ikke ret meget ind i en skov, når det er. Så der har de også været mange af dem, der bare har lagt det inde under træerne. Men man kan godt se, at selvom de har alt rodet, så skal de alligevel sådan lige æde lidt af halmen. Ja, det er sådan spændende lige at se, om man kan lave en hule ind. Og de har næsten undermineret hen under huset derhenne, så de kan kravle under den anden vej også. Og der bliver brugt noget tid med snuden i hvert fald til at se, hvad man kan splitte ad. At skovgrisene har nok at se til, har også en anden velkommen effekt. Jeg har aldrig set dem slås herude, så det finder de altså ret hurtigt ud af en eller anden rangorden i de forskellige grupper, tror jeg. Man kan også se, at der ikke er en eneste dyr herude, der har en rift eller noget som helst, så det betyder også på, at de slås overhovedet ikke. Skovgrisene har taget 1 kilo på om dagen. Og kødet ligger klar i alle udskæringer i Irma-butikkerne fra uge 34 og 4 uger frem.